år vil Danmark mangle dobbelt så mange læger som nu. I dag mangler vi 1000 læger for at dække behovet på sygehuse hos de praktiserende læger, og de 1000 bliver ifølge en prognose fra Sundhedsstyrelsen allerede i år 2015 til 2000. Og tallene fordeler sig sådan her. Op mod 500 praktiserende læger og 1500 speciallæger. Og god aften, Bent Hansen. Kan danskerne lige så godt vende sig til, at de ikke kan komme til en praktiserende læge eller blive behandlet på sygehuset? Ja, hvis ikke vi får gjort noget ved det i tide, så kan de, og derfor skal vi de kommende år tage en stribe initiativer. Vi snakker videre med Bent Hansen om lidt. Først skal vi her se et eksempel på, at teknologien kan hjælpe os ud af en del af problemet med de manglende læger. Det her er dæmningen, som fører til Rømø, og i bilen her sidder hjemmesygeplejerske Tove Christiansen. I forruden ligger hendes mobiltelefon. Den vender vi tilbage til om et øjeblik. Jeg er på vej ned til en af mine sårklienter nede i Havneby på Rømø. En ældre mand på 84 år. Dagens patient, Anders Jørgensen, har problemer med sår på fødderne. Sidste år var lægerne ved helt at opgive. Så kigger han på den tår, den var jo helt sort. Så siger han, læge, nå ja, den er jo sort, men vi kan da bare skære den tår her. Og det er her, mobilen kommer ind i billedet. Sygeplejerskerne i Region Syddanmark sender billeder direkte til lægen på sygehuset. Det sparer både tid og penge. Vi har en læge, som får nogle billeder. Vi får hurtigt stillet en diagnose. Det giver en hurtigere behandling. Det var Anders' fod. Så trykker jeg på send filer. Også hos lægen er der glæde over systemet. Det kan se på billedet, der er taget ud hjemme, det er, at det sår, som han havde her, det faktisk er helt op nu, så nu kan vi afslutte denne patients forløb. Vi så ham første gang for et år siden, og der så hans tog således herud. Jeg behøver ikke at se patienterne komme ind i ambulatoriet. Jeg kan se det via databasen og tage en vurdering på, hvad der skal ske, og det vil sige, at jeg kan følge forløbene, mens de arbejder ude i kommunerne, og se, at det kører, som det skal. Jeg bliver fri for rutinekontrollen, hvor man bare kan sige, jamen det går godt, fru Hansen, og så kan fru Hansen i øvrigt køre 70 km hjem igen. I de 2 år telemedicin har fungeret, er antallet af amputationer faldet med 25%. Ventetiden, der var på 1,5 måned, er forsvundet, og en læge kan i dag klare behandlingen i hele Sønderjylland. Her kan man rigtig se, at det er hele. En succes, der inspirerer. Flere andre steder i landet arbejder forskere og læger nu hen mod mere fjernbehandling. Og på Rømø er fjernbehandling et hit, som de godt vil anbefale os på den anden side af vandet. Ja, Bent Hansen, ny teknologi kan altså hjælpe på en del af lægemanglen vel kun, men hvad skal der mere til? Jamen, vi skal for eksempel sørge for, at de læger, vi har, og som vi har for få af, at vi bruger dem på de rigtige tidspunkter i dagen. Det vil sige, samle de akutte beredskaber på nogle færre enheder, så der ikke er for mange, der sidder og venter om natten. Så skal vi inddrage andre personalegrupper, altså sygeplejersker, bioanalytikere, fysioterapeuter, diætister osv. Andre, der kan tage over, der vil ikke nødvendigvis have en læge, der skal bruges. Og sådan er der en lang række områder, hvor vi skal ind og gøre noget her og nu. Der er jo også importeret en række læger. Det er efterhånden sådan, at der er lige så mange nationaliteter på sygehusene, som der er læger. Er det rimeligt i år for patienterne? Ja, det er det faktisk, fordi de er fagligt lige så dygtige som de danske læger. De er alle sammen gennemgået i sprogkursus, men der er selvfølgelig grænser for, hvor mange udenlandske læger vi skal have, fordi kendskabet til vores kultur og vores måde at leve på er jo en del af patientbehandlingen. Og når det for eksempel er psykiatrien, hvor vi jo har en ekstrem stor mangel, jamen så er det jo meget samtale og kendskab til kulturen, og der er det svært at inddrage udlændinge i meget stort omfang. Men hvordan kan det være, at et rigt og velfungerende land, sådan kalder vi jo os selv, hvordan kan det være, at vi er havnet i den her situation? Først og fremmest, fordi vi havde for mange læger i midten af 80'erne, så halverede vi antallet af lægestuderende fra 1000 til 500, og det kom vi først ud af i slutningen af 90'erne. Så der var altså en periode på knap 15 år, hvor vi tog alt for få lægestuderende ind på universiteterne. Det tager 20 år, inden man er færdig som speciallæge, fra man starter på universitetet, og derfor, når man har i en periode taget for få ind, så lider vi under det i mange år. Og for det andet, så er der jo altså de store årgange, som går på pension de kommende år, og de årgange, der kommer ind, er rimelig små. Så de kommende 5-10 år bliver problemet kun værre, og det er derfor, vi skal være klar til at lave omstillinger.
Tak skal du have, Bent Hansen. En del af